Det er lidt sindssygt, at jeg var filmet lige nu. Så det er pænt hæftigt. Men nu skal jeg prøves. Jeg ved ikke, hvad der kommer her. Jeg tror måske, det bliver stejligt. Bremser med venstre fod. Få slæden derud. Vægstangs princip. Flot, lige på vej ned til den sø der. Som man måske kan se. Lige nu går det bare ned og ned og ned. Meget smukt, som til vanligt. Rybeland. Her skød jeg 2 ryber i går. Rent til 3 ryber. Det slædespor, der er lige frem der, det er Jeppes slæde, der er skrevet ud. Den er lige lovlig rundt nedenfor på midlerne. Nu ved jeg ikke, om det er klogt, at jeg filmer her fra Fiske. Jo, det synes jeg går. Denne optagelse kan slutte brændt, og jeg bremser igen med venstre fod på sten. Nu bremser med højre fod, venstre fod. Jeg holder godt fast med en hånd imens jeg... Læg fri af den sten, tak! Shit! Det var vildt uden bremseræb. Venstre! Vildt, jeg har ikke kørt i 2 dage. Rolig, rolig. Shit, man. Rolig. Uden at blande sten, tak. Vi klarede lige. Fuck. Det er lige det her. Ja, videre! Amma! Der var det lige ved skavlerne blev fanget under. Så havde turen stoppet der for et øjeblik i hvert fald, indtil jeg havde rækket ud. Jeg tror, jeg bliver glad for den her optagelse længe. Og nu fik jeg den stik, tak. Kom op! Nej, pis. Stop! Right. Når man kan se, kom Jeppe slæder lige præcis fri. Det gør vi ikke. Optagelsen stopper her.